Hej og velkommen til den her video. I dag laver vi en lille Halloween special movie. Eller video retter sig. Og derfor vil jeg så vise her noget video af Halloween aften hos os. Grunden af min far er lidt kuk og går lidt meget op i sig, så han har købt en masse udstyr. Og jeg tør næsten at sige, at det er en af Nordsjællands mest skræmmende skader lige nu. Det er lige herude i vores, ude foran vores hus. Bare vent til det bliver mørkt, så bliver det ultra fedt. Så jeg tænker bare, at i dag så kommer der noget opsætningsvideo, noget, måske noget reaktioner på det, og så forhåbentlig kan jeg også få nogle folks reaktioner om aftenen. Det vil jeg glæde mig at se, om jeg kan. Det skal nok blive fedt. Altså videoen er en lille timelapse, som tror viser, hvad min far laver med det her video. Så nu vil jeg vise jer så, hvordan det så ud efter tegnet, når han var helt færdig med det. Så jeg håber bare, I vil lige med nyde det her, og så opdaterer jeg bare lige efter. Så viser jeg jer lige, hvordan det så ud om aftenen. Meget mere spooky, meget mere farligt og skræmmende. Og så bagefter, så skal vi se nogle reaktioner. Der var ikke mange, så I skal ikke regne med, at der kommer mange forskellige, men der var lidt, og det her kan jeg forhåbentlig vise jer så efter det her. Thank you.
pause, jeg kan godt prøve at få. 10 minutter igen. Og det betyder altså, at det er rundt til at sætte dæk her, hvor man nok lige har tættet ved at tage ud her ude, men det er altså mere end 5 stik. Ja, det var så alt det for den her video. Hvis du kunne lide videoen, så ram lige den her like-bot ned under. Og husk også at give et kæmpe stort og fyre abonnentknappen, hvis du er ny til den her kanal. Det vil gøre mig virkelig, virkelig pisseglad. Og så håber jeg, at I kunne lide de her reaktioner. Der var ikke så mange, og det er bare svært på grund af, at der ikke rigtig kom så mange ud af det. Men jeg håber, I kunne lide det, jeg har fået, og jeg håber, I kunne lide videoen. Og så må I have en god dag, og vi ses en anden gang.